Ilsan og Emil, kommer I lige og hugger lidt brænde? Her for en måned siden, så var der en lille ny spejder, som er en af vores naboer, der startede til spejder. Og han har jeg så opdaget, taler utrolig meget om mig derhjemme. Og at jeg var Hulk eller et eller andet, altså sådan hans idol, ikke? Jeg ser mig selv som en rollemodel, men det er ikke noget, jeg går og tænker over sådan til hverdag. Men jeg er selvfølgelig opmærksom på det. Ja. Jamen helt konkret i rollen som leder for børnene, så er det vigtigt, at man er en form for forbillede, der sætter rammen. Så man er ikke deres ven, man er heller ikke forældre, hvis det er ens egne børn. Man er primært en, som hjælper dem med at komme igennem de aktiviteter, der er på programmet for det spejdermøde, man afvikler. Kom, hugger I lige noget brænde? Emil? Kan I huske, man starter med de små pinde først, og så laver man en firkant? Det vigtige i rollen som spejderleder i forhold til at skabe et stærkt børnefællesskab, det er, at man taler med børnene om og hjælper dem til at forstå, at man kan være spejder, man kan være børn i den danske spejderkorps på mange forskellige måder. Man har nogle forskellige kompetencer, og der skal være plads til alle. På spørgsmålet om, hvor rummeligt man skal være i sin spejdergruppe, så tænker jeg, der er sådan nogle steps i det, hvor jeg tænker faktisk, at rummeligheden skal diskuteres per gruppe, altså i den konkrete ledergruppe. Jeg tror, at alle grupper har børn, som udfordrer dem til tider, hvor gnisten i og passionen i at være spejder godt kan dykke en smule. Der skal man i virkeligheden kigge i ledernetværket og i bestyrelsen og spørge sig selv, jamen, hvor rummelig er, hvor mange ressourcer vil vi kaste efter det her. Hvis der skulle være en vanskelig situation, så bruger jeg mine medledere på den måde, at vi samles lige og snakker om situationen. Hvis det er en situation, der kræver lidt mere, så kan det være, at vi tager fat i gruppelederen og lige snakker med dem. Vi har 2 gruppeledere, så snakker vi lige med dem. Vi prøver at inddrage forældre, hvis det er konflikter på spejderne, kan man sige. Alex han er lige i gang, han bruger hammeren. Giv den lige tilbage til ham. Når der opstår konflikter mellem børnene, er det vigtigt, at man som voksen forsøger at holde fokus på, at det ikke handler primært om skyld, men det handler sådan set om relationen mellem børnene, og på at prøve at bevare den eller genoprette den. Og det gør man ved at få dem til at se det i et lidt større perspektiv. Konflikter er i sådan et pædagogisk og psykologisk perspektiv en guldgruppe, fordi her er der læring til stede. Så frem for at se konflikten som noget, der kommer som et forstyrrende element, så vil jeg sige, at her er der faktisk et element, som handler om fællesskaber, som handler om at udvikle sig, som handler om at tage ansvar. Giv den lige tilbage til ham. Godt. Så ligesom gå ind i det med et fokus på, at det ikke handler om skyld, det handler om at bevare og genoprette den relation, der er mellem børnene, og så sørge for at være faktuel i det, man taler med dem om. Og så tænk på, at der er nogen omkring det også. Det kan godt være en konflikt, der kommer til at fylde i hele spejdergrenen eller patruljen, og så er det vigtigt, at man også får de andre spejdere med. Så konflikter for mig at se handler om, hvordan kan vi som ledere være med til at understøtte børnene og i virkeligheden sætte ord på de følelser, de har. Men det er det, der gør, at de kan forhandle sig næste gang, det sker. For det sker 100%. Det er ikke sidste gang, de har mødt en konflikt i deres liv. Godt gået, Emil. Jeg tænker med hjemve, så tænker der er meget at sige her. Men det første er, at det er helt naturligt, at hjemve kommer hos børn, når trygheden bliver udfordret. Som spejderleder kommer man til at opleve, at spejderne har hjemve, eller de har svært ved at skulle være væk fra deres forældre, eller de har svært ved at skulle sige farvel, når de bliver afleveret til spejder. Så det skal man selvfølgelig forholde sig til på en god måde. Der ligger jo virkeligheden sådan før, under, efter, når vi snakker om hjemve. Vi ved, at der er nogle børn, der får hjemve. Nogle børn får også hjemve sådan spontant, som vi ikke har set komme, men typisk ved forældrene godt. Så den samtale mellem spejderlederne og forældrene kunne godt have fundet sted før. Det er det ene. Det andet er så, hvad gør vi, når vi er på tur, og det opstår? I forhold til hjemve, når vi er på tur, så har vi snakket om det i gruppen, og vi har aftalt og skrevet ud til forældrene, at de skal prøve at lade være med at sige til dem, til børnene, til spejderne, at de kan bare blive hentet, hvis det er, at de bliver ked af det. Vi skal nok være der for dem. Hjemme kommer typisk om aftenen, når man har tid og ro og træt og ligger og tænker på mor og far derhjemme. Så det kunne være en morgenaktivitet, at man tog det sammen med spejderne, samlede dem, talte om, hvad er det, der kan gøre det svært at være afsted hjemmefra, og hvordan kan vi gøre noget ved det som fællesskab. Og det er klart, hvis det skulle vise sig at være sådan, at man skal ringes hjem, så skal vi nok gøre det. Men vi prøver så vidt muligt at sige til forældrene, lad være med at give børnene den åbning.
Så noget med at forberede det, og noget med at håndtere det ved at igen at prøve at have en forståelse, en nysgerrighed på det, når man taler med spejderne om hjemve. Jeg har 2 børn, som er spejder i gruppen. Min datter, hun er familiespejder, og min søn, han er spejder i mikrospejl, hvor jeg selv er spejderleder. Og det er selvfølgelig noget, jeg tænker over, og det gør, at jeg ikke er leder for hans patrulje. Altså, jeg tror, at Emil han oplever, at jeg er der mere for de andre børn, end jeg er der for ham. Fordi han er jo vant til at have mig hele tiden. Rigtig mange spejderledere ender jo med at være ledere for deres eget barn. Og man kan sige, at der er ikke nogen simpel eller sådan gylden opskrift på, hvordan man håndterer det. Men nogle af de ting, der kan være vigtige at være opmærksom på, det kan jo være at sige, at tale for det første med sit eget barn om det, at når vi er hen til spejder, så er jeg primært leder, og jeg er ikke så meget mor og far, som jeg er i andre sammenhæng. Og så i øvrigt have en åbenhed omkring, at det kan være svært i nogle sammenhæng, både over for spejderne i det hele taget, men også som lederfællesskab. Jeg er ikke nødvendigvis 100% den samme, når jeg er forælder derhjemme, end når jeg er til spejder. Jeg tror, at til spejder gør mig nok lidt mere umage. For mig er det, altså, jeg har lært meget, jeg har udviklet mig meget i forhold til, hvordan man kan håndtere andre situationerne på andre måder. Men jeg går hele tiden lige og har den her, synes du stadig, det er sjovt, at far også er spejderleder for dig og dine kammerater og dine veninder? Og lige så snart, at han skulle komme dertil, hvor jeg kan mærke, at det synes han ikke er fedt længere, jamen så skifter jeg gren. Så skifter jeg en gren opad til eller nedad til. Så det er helt indforstået med, at det er altså ham, der er spejder,